tomme hendes chihuahua. Og hun bruger alle dine parler. Væk med den. Du sidder fredag aften og ser vild med dem. Mens vi andre skruer damer hjem hos folk. Er du en tøffelhelt? Er du en tøffelhelt? Du skal på den næste Roskilde. Hør med, hun har ændret tøjstil. Du er en tøffelhelt, tøffelhelt. Savner en makker, jeg kan swipe med. Men sidst du var på Tinder, fandt du kærlighed. Du sidder fredag. Vi andre skruer damer hjem hos fuckboy Hans. Mens vi andre skruer damer. Hey, er du en tøffelhelt? Hey, og så. Er du en tøffelhelt? Nu går du til kort, gør den fire forstår. For nu mangler vi en spiller på vores volleyball. Savner en makker, swipe med. Huh?